Hej, jeg hedder Pernille Birkel Færstrøm. Jeg er arkitekt. Jeg er hos Arkitema i København og er tillidsrepræsentant for arkitekterne. Og jeg hedder Martin Mors, og jeg er konstruktør og tillidsrepræsentant for konstruktørerne her hos Arkitema i København. Som forberedelse til OK-forhandlingerne med Dansk Industri, der holder FAUD sammen med Konstruktørforeningen og JA og Teknisk Landsforbund et møde her på tegnestuen den 16. januar. På mødet der skal vi tale om de ønsker, vi har som medlemmer til forhandlingerne, og I vil høre mere om processen op til forhandlingerne. Så sæt en kollega under armen, kom ind og byd ind med, hvad I mener, der skal med til forhandlingsbordet. Så ses vi her i Arkitemisk Kantine i Carlsbergbyen den 16. januar kl. 16.30.